Nå. Giv den til hende. Du skal ikke starte. Nå ja, her. Jo, den er startet, fordi den kan sagtens filme en hel time, Karen. Okay. Du skal bare ikke røre ved noget, du skal bare... Okay, vi starter nu. Er I klar? Nej. 10, 9, 8, 3, 2, 1. Ej, Oliver. Vi er i gang. Forventningsstress. Ja, jeg forventer mig rigtig meget. Ja. Ja. Okay, vi har ikke tid til det. Jeg griner heller ikke. Jeg vil også sige, det ligger meget useriøst ud fra starten. Jeg synes ikke, det er den finale værdig. Kæbeskabet og min regning. Vi har forventet at køre ræber af høj klasse her, og det eneste, vi har fået, det er altså. Nej, sgu da ikke for mig. Så bliver den helt mærkelig. Så, Det var lige før, den der ikke kunne give point i. Nej, Oliver, nej. Du er så kritisk. Der skal være lidt noget lune på nu, det er Jeg har ikke engang været en bøv. Nej, vi er oppe på 1 minut. 14 minutter tilbage. altså, jeg tror, det er lige før, at Maria, der har vundet os med, fordi jeg er så dårlig. Det er helt til mig. Husk det til undskyld. Så. Undskyld. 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 Og så Jeg Oliver. tager det lidt mere seriøst nu. Hun er helt stone face. Du er holdt det lidt inde, Oliver. Ja, jeg kan ikke noget. Det er bare så kritisk. Undskyld. Undskyld. Ja. Undskyld. Oliver, lad være. Ej. Det er helt også på en del første. Altså, du presser os for forventningsangst. Jamen, det er finale jo. Prøv Ja, at se. for forventningsangst. Jeg slog en. Ja, det gjorde. Prøv at lade være med at flapre. Prøv at være med at hoppe i stolen. Okay. Jamen, ikke prøv, Oliver. Du skal ikke prøve, du sidder hos mig. Undskyld. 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 Jeg vil have. Nej, det er ikke noget, du har børstet tænder. Undskyld. Undskyld, sige. Undskyld. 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 Så kan man jo se. Mm-hmm. Ja, det er smart. Det er meget smart. Så kan jeg også se min mor og Camilla. Mm-hmm. Så kan jeg jo skære dem der. Undskyld. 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 Nej. Undskyld. Undskyld. Og jeg drikker sodavand, så må jeg heller ikke. Undskyld. Undskyld. Jeg vil gerne have jeg er krukket, så jeg er ikke krukket, mor. Undskyld. Se, mor. Ja, men ikke lige nu. Undskyld. Undskyld. Så kan du også. Jeg kigger her, og du kigger her. Du kigger der, og jeg kigger der. Undskyld. Ja. Nej, Oliver. Undskyld. Jeg er tørstig. Jeg er tørstig. Ja, men du må vente. Undskyld. Undskyld. Undskyld.
nu skider jeg ikke. Undskyld. Undskyld. Kom der noget? Det gjorde der ikke. Der kom slet ikke noget ud. Jeg var bare så på. Undskyld. Undskyld. Ej, jeg var bare så på. Det falder snart ned, mor. Mor, det falder snart ned. Nej, bare med. Det er også. Jeg var så på. Jeg kan høre det. Undskyld. Den hørte jeg ikke. Jeg hørte den. Jeg hørte det. Undskyld. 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 Kommer jeg stimer? Nice. Ja. Undskyld. Undskyld. Der er noget, der er nede i gulvet. Kan du ikke godt sige det, Camilla? Jo. Nu skulle du sige undskyld. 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 Jeg må ikke med... Nej, det skal du børste tænder. Heller ikke til heller ikke til supermand. Og det er også sådan, den tager også. Undskyld. Undskyld. God en, mand. Fuck. Nej, ja. Undskyld. Undskyld. Det er smukt. Ej, det er smidt, der er først lidt på bænken. Og så sådan der overskud. Skal du den der over os, eller? Undskyld. Der er noget, der er nede. Det var det, der følelse derude og sige. Det er så Camilla. Ja, jeg sagde undskyld. Det er ikke anden gang. Nej, det var faktisk ikke. Ja, det er ikke. Det har vi jo på film. Ja, vi må sætte film bagefter. Det er afgørende.